fed aften, mand. Det bliver så vildt. Vi skal bare være fucking stive. Om vi skal, mand. Det bliver så fedt. Vi skal score så mange piger. Men det er, hvad jeg har taget med. Vi skal bare se, hvad jeg har med. Det er noget af det vildeste. Hvad så er du på? Jeg er på. Hvad med dig? Og dig? Nej, jeg skal ikke have noget af det. Hvad, skal du ikke have noget? Hvad snakker du om? Er du en svans eller hvad? Nej, jeg skal seriøst bare ikke have noget. Kom nu. Nej, Tør du ikke? jo. Men ikke i Men så dag. tag en. Nej, ikke i det. Jeg skal Nå, ikke okay. have. Hallo gutter, vi skal altså over til festen nu. Klokken er ved at blive lidt mange. Ja, men lad os smutte så. Jamen, det gør Ja. jeg. Godt nok. Shake that.